skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Alle gik hen for at lade sig indskrive hver til sin. Næste. Ikke snide foran. Næste. Ikke masse foran. Næste. Næste. Josef tog til Bethlehem for at lade sig indskrive
Bethlehem, er det ikke et stjerneskud? Hvorfor er fødslen så mørkt? Alt det den vej. Når jeg ser stjernen, bliver det lidt. Hvorfor er fødslen så mørkt? Nej, jeg har aldrig set stjernen. Hvad er det, der sker? Hvad er det, der lyder sådan? Hvorfor er fødslen så mørkt? Frygt ikke, I skal ikke være bange. Jeg skal fortælle jer en glædelig nyhed. Der er født en frelser i Bethlehem, Kristus Herren. I skal følge stjernen og finde et barn, der ligger i en krybbe. Vi må afsted. Jeg tror, vi finder. Vi må bare følge stjernen over. Imens hørte kong Herodes, at der var født en frelser, en kongesøn i landet. Han blev meget forfærdet, og hele Jerusalem med ham. Herodes kommer, kong Herodes kommer! Han hørte det uhørt. Der fik en konge som større end jeg. Det kan ikke passe her, konge. Ingen er større end. Jeg har ellers hørt på markedspladsen, at de taler om barnekød. Så Bethlehem det ikke. Herre konge, der er ingen, der kan tro i jeres magt. Og så barn. Jamen herre konge, I har intet at frygte. Prøv at tænke på jeres kæmpe herre. Alle skælver for det. Tænk på, hvor veltrænet er den adlyder på det mindste. I skal bare sige dræb ham, så gør det uden tøve. Dræb ham. Og Maria havde født den nye frelser Kristus. Hyrderne var på vej derhen, men det var kong Herodes også. Han tilkaldte de 3 vise mænd og forhørte sig om stjernen. Han sagde til dem: